Spanien er favoritter til at løbe med EM-trofæet for U21-land, så i hvert fald, som vi kigger på oddsætterne. Men selv her i åbningskampen for spanierne, altså mod Makedonien, der har vi lidt bange anelser for... Har vi? Jeg har i hvert fald lidt. Jeg ved også, at Jakob er med dem ordene, så må vi høre dig, Isak. Men at de måske ikke er så overbevisende, som de ser ud på papiret. Altså, de skulle igennem playoff, for eksempel, for at komme til mesterskabsrunden, og der kom de videre på udebanemål mod Østrig, 1-1 og 0-0. Er de med, spørger jeg om? De er med. Ej, jeg er også med. Og de blev to år efter Sverige, ja. som synes sværere, end da de blev europamestre. Så ja, jeg kan godt følge din argumentation. Jeg synes bare også, vi har set eksempler på, hvad Spaniens offensiv kan, når den folder sig ud. Altså Saúl fra Atletico Madrid, Denis Suárez fra FC Barcelona, Asensio fra Real Madrid, Deulofeu AC Milan, Bellerín højre bak fra Arsenal. Der er så meget, og det er kun cremen her. Der er så mange andre stærke spillere med os, som spiller masser af minutter i de forskellige ligaer. Men spillede de så ikke med i kvalen? Nej, men altså, de har bare noget at lægge på, tror jeg, og når det rigtig gælder. Det er min fornemmelse på dem. Men Makedonien, og det der er værd at notere sig ud over, at de slog Frankrig ud i kvalifikationen, det er, at de har holdt fast i stort set hele holdet fra kvalifikationen. Altså, der er ikke sket en eller anden udskiftning, hvor en 3-4 mand ikke kan være med af forskellige årsager her. Det er stort set det hold, der kvalificerer sig, der spiller her. Det taler i deres favør. Og jeg siger heller ikke, at Spanien skiller dem ad og vinder 5-0. Det tror jeg faktisk slet ikke er realistisk. Deulofeu, kaptajn, sparker straffespark, kommer frem til mange ting. Topscorer for dem i kvalifikationen. Jeg tror, han scorer, og Spanien vinder, men det kan sagtens blive 1-2-0. Det håber jeg i hvert fald. Jeg spiller en Asian Handicap plus 2, så det er 1,74 på makedonsk sejr uafgjort, eller spansk sejr på et mål, og to mål sejr til Spanien, så får du indskud i retur. Selvfølgelig bør Spanien være bedst, men makedonerne har altså ikke tabt en landskamp siden 11. juni 2015. Det har rundet 2 år, ikke? Nu. Det giver altså selvtillid at komme med 12. Det er 12 kampe i træk uden nederlag. De har holdt nullet i 6 kampe i træk. De vinder deres gruppe foran nationer som Frankrig, Ukraine og Island. Men det er en slutrunde. De er EM-debutanter. Ja, det er rigtigt. Og det kan sagtens være, at de ikke får succes ved slutrunden. Men det her er første kamp, hvor de stadig har et eller andet håb om, at de måske kan gøre et eller andet. Så jeg tvivler på, at Spanien skiller med. Jeg har også rettet mit blik på makedonerne. Den der kamp, de tabte for 2 år siden, det var på Island 3-0. Siden da har de for det meste lukket 0 mål ind, ja. Og ellers er det 1 eller 2 mål, de har lukket ind. I resten af kvalifikationen blev der kun lukket 4 mål ind i alt, udover de 3 der op på Island. Og som vi også sagde, ja, Spanien scorede 1 mål i begge kampe mod svenskerne, scorede kun 1 mod Østrig og 0 der, som jeg fik nævnt. Scorede 3 mod Danmark? Scorede 3 mod Danmark, det er rigtigt. Jeg siger bare, spanierne scorer højst 2 mål, under 2,5 mål af spanierne. Makedonerne skal nok få lukket af. Det kan muligt blive sådan 1-målsejr og 2-målsejr, men jeg får altså gevinst, så længe Spanien ikke scorer mål nummer 3. Så nu må Deulofeu jo gerne score 1 af dem. Han kan sagtens score. Nå, men så er vi gode venner alligevel. Ja, ja. 1-0, og det kan også blive 2-1 for den sags skyld, så Jakob også vinder og alt det her. Jeg tror så bare, vi alle sammen vinder. Ja. Jeg tror bare ikke, at makedonerne de ændrer på den der gode defensiv, som der har båret dem hertil. Og derfor synes jeg, det er godt betalt, at jeg kan tillade Spanien at score hele 2 gange og stadig få over 1,7 i odds.